Ja. Lykke er effektiv. Nå, vi holder lige færgen og venter. Vi har en lille time. Det er godt at være i god tid. Ja. Bliver så lidt... Lykke har taget boller med. Mm. I den har mit navn på sig. Mm. Og gafler. Gabelen. Joink, joink, joink. Joink, joink. Juniorhåb nummer 2. Første reserven. Noget med nuværende Danmarksmester. Hvad så? Hvor er vi hen? Vi er kun piste nu. Ja. Hvad er det, hvad laver vi? Altså, vi er jo se på banen. Hvor er banen? Derovre. Et eller andet sted. Skal vi prøve derovre? Ja, lad os prøve derovre. Deroppe der er der en træningsplan heroppe. Skal vi gå op og kigge på den, for jeg tror ikke, ja, vi kan komme ud i den derovre. Hej Lykke. Er du fresh oven på en lille 10 timers køretur? Ja, det er jeg. I hvert fald til at komme ud og se banen. Ja. Det er så spændende. Ja, fedt. Hop. Velkommen til. Du ser glad ud. Ja, jeg er så sød.